Her på forsiden, der kan du se de 2 måder, du kan bestille på. Hvis du er interesseret i en rigtig god rabat, så er metode 2 nok den, du skal vælge. Men uanset hvilken metode du vælger, så er du altid velkommen til at skrive til mig på thomas@festsang.nu, hvis du enten har spørgsmål eller måske en hestesag, og så skal jeg svare dig så godt og så hurtigt jeg kan. Jeg har opdelt menuen i 2, så den øverste menu oppe i guitar-logoet, den er velegnet til dig, som gerne vil gå direkte til bestilling, og måske bare lige har behov for at tjekke indslagstyper og priser under priser, og så eventuelt lige se et par melodiforslag. Den nederste menu lige herover, den er forhåbentlig til nytte for alle, men den er måske især velegnet til dig, som gerne vil overveje og undersøge lidt, og så overveje lidt igen måske. Og her kan du i hvert fald finde inspiration, og du kan læse om bestillingsprocessen, du kan se eksempler, du kan se, hvad andre har skrevet om mig, og der er alle mulige andre tips og nyttig info der. Og så er der også kontaktmenuen, så du kan skrive direkte til mig. Jeg ønsker dig god fornøjelse her på siden, og håber at høre fra dig.